Hej YouTube. Det her det er en tutorial om, hvordan man får sin computer til at køre ligesom ny næsten. I hvert fald hurtigere. Skal vi sige cirka 70% hurtigere. Det gør det i hvert fald på min computer. Nu vil jeg ikke sige noget. Det første jeg gør, det er at jeg går ind i start. Gå ned her. Søg procenttegn app. Nej, det gør jeg ikke. I søger procenttegn temp. Og så ind i procenttegn igen. Og så tager jeg bare. Ja, det er lige meget hvad for en I tager. Det fører ind til det samme. Jeg ved ikke engang om I har to. Jeg trykker også bare enter hvis det er. Men så skulle alt. Undskyld, prøv at se det jeg har brug for det. Nej. Prøv at se, så skulle alt det her. Jeg ved ikke hvor meget I har selvfølgelig, men jeg har det her. Og ja, I markerer bare det hele. Alle tingene. Ej, nu ved jeg ikke om I skal. Jo, det skal jeg bare. Det hele. Så kan jeg bare delete, eller slet hedder det. Undskyld. Slet. Ja, og dem ting I ikke kan, dem kan I ikke. Så dem springer I bare over. Nej, ikke springe over. Prøv lige vent. Ja, I sletter så meget af det I kan. Nu ved jeg ikke hvor meget I kan. Jeg kan slette indtil jeg kun har 4 tilbage. Så når jeg gjort det, så skal jeg gerne lægge en hel masse i jeres papirkurv. Og ja. Hvis I har noget af jeres papirkurv, som ikke må komme helt væk, så skal I selvfølgelig fjerne det først. Så tømmer jeg papirkurven. Alle disse elementer. Sådan. Så kører din computer lidt hurtigere. Så går du ind. Og hvis du laver let's play, hvis du laver videoer, så sørg lige for, at når du hvis du uploader dem til YouTube, så sørg lige for, at de bliver slettet efterhånden, for de fylder også lidt. Men det er også en ting. Så kan du også gå herind. Og hvordan kommer man ind til, så søger man på disk. Oprydning. Tror jeg. I går ind i start. Så nu har jeg fundet ud af alle programmer. Og så skulle det gerne være en her. Diskoprydning. Og hvis det er, ja, der. I ser bare stort D og I. Og så diskoprydning. Ja, den skulle gerne frem. Og så kan I se, så kan jeg vælge kun mine filer, eller alle filer for denne computer. I det her tilfælde tager jeg kun lige mine filer. Men altså, måske så synes jeg, at I skal tage alle filer på computeren, fordi så fjerner den mere. Men det gider jeg ikke bruge tid på. Det tager jo lidt tid. Det kan tage nogle minutter. Ja. Men det var var det det? Jo, og så kan I også gøre, det har jeg også med i mine andre tutorials, så skal I gå ind i kontrolpanel. Og pis. Det sker nogle gange med min computer. I går i ultra lag. Det kan godt være, jeg hakker lidt for jer lige nu. Men det... Prøv lige. Det er fandme ikke godt. Sådan der. Ja. I går ind i kontrolpanel. Fjern et program. Og så kan I se her. Så hvis I ikke vil have Game Booster for eksempel. Hvis jeg trykker bare højreklik og fjern på det. Og så kan man
Ja, jo. Og så man kan også ind i kontrolpanel. Der kan man også redigere startprogrammer. Det lagger måske lidt, når det er i gang med at diskopbryde, men det startprogrammer. Så kan I se alle de ting her, der starter op, tror jeg. Ja. Og nogle af tingene, dem må I helst ikke slå fra. Men hvis I for eksempel vil slå, den her mediecenter, så er den deaktiveret. Ja. Mediecenter. Så kan man også trykke fjern her. Sådan. Så har jeg også lige gjort det. Jamen, det var vist det, og så lagde den her gå færdig. Og så, når den er færdig, så kan man slet, så kommer der sådan en lille ting her omkring. Så måske bare slet alt undtagen papirkurven, tror jeg. Ja. Alt undtagen papirkurven. Den fjerner ikke nogen programmer eller noget. Men alt undtagen papirkurven skal I bare slet, og så, ja, det er vist det. Ses YouTube, thumbs up, like, subscribe.